Tag den, mand! Skal du have en? Ja, tak. Du hørte godt det med Oscar, ikke? Nej, ikke rigtigt. Han blev bare taget med dags på skolen. Den fyr passer sgu heller aldrig på. Nej. Forhåbentlig kommer han tilbage. True. Skal vi ikke lave et eller andet shit? Sure. Men skal vi ikke til team? Kom. Oscar han viste mig noget fedt, man kan nede i kælderen. Hvad fanden laver vi egentlig her? Kan du ikke se det? Det her rum styrer alt på skolen. Vi kan fuck så mange ting op herinde. Hvor kom den idé fra? Det var noget, Oscar han gjorde engang. Men jeg tænker bare, at vi kan bare pille lidt med nogle ting herinde, og så sker der sikkert et eller andet. Sure. Det kunne være fucking fedt, hvis alle strøm gik i klasselokalerne. Ja. Det kunne være, at det her gjorde noget. For helvede! Okay. Hold nu kæft, selvfølgelig er okay. Okay, slap dog af. Jeg spurgte bare. Ikke et ord. Det her skete ikke. Men det her ligner noget med strøm. Prøv at hakke lidt i det. Hvad? Til det her. Kom nu. Oscar kunne. Så kan du også. Luk nu om ham fucking Oscar! Vi aner simpelthen ikke, hvad det er for noget, I to har lavet. Men strømmen, hele den her bygning, den er bare væk. Og vi kan ikke få det på igen. Hvad fanden tænker I på? Nu kan jeg godt fortælle jer, at I kommer en tur hjem og tænker over, om det her det er det rigtige sted for jer. Hvor er det sjovt. Hørte du, hvad han sagde? Vi kan ikke få strømmen op og køre igen. Hvor er det åndssvagt, er det? Fuck it. Vi har fri på dagen nu, så. Ja. Kunne du ikke tænke dig at mødes ude foran skoven i aften? Så kan vi hygge lidt rundt. Om jeg vil. Fedt. Vi ses. Vi ses. Hej hej. Hey Oscar! Hey, Janus! Crazy i går, mand. Shit, det var sygt. Ej. Oscar, fuck af! Det her det er mellem Janus og jeg. Hvad fuck skulle det til for? Jeg kunne spørge dig om det samme. Det ene øjeblik er vi bedste venner, det næste forlader du mig for fucking Oscar. Kenny, det var ikke det, jeg... Jeg gider ikke høre dine lorteundskyldninger. Vi havde en aftale. Du brød den. Du snakker alligevel ikke om andre end Oscar. Du kunne passende være sammen med ham i stedet for. Fuck dig! Vi har altid været de bedste venner. Men hvis du ikke engang kan tåle, at jeg er sammen med en anden i et øjeblik, så må du fandme hygge dig alene. Helt alene. Janus! Janus, hvad laver du? Janus, hvad
Close up.